Hvis du er optaget af talentudvikling, eller måske direkte involveret i talentudvikling i din virksomhed, så kan det være, at den her video er interessant for dig. For der vil jeg udfordre lidt, hvem der reelt måske er målgruppen i jeres talentudvikling. Og lad os starte der. Hvis du skulle svare på spørgsmålet, hvem er faktisk kernemålgruppen i jeres talentudvikling i din virksomhed? Det åbenlyse svar vil jo være talenterne. Det er i navnet talentudvikling. Men hvad nu, hvis det ikke passer? Hvad nu, hvis det måske er nogle andre, som er helt afgørende for, at jeres talentudviklingsaktivitet faktisk lykkes? Så kan du stille spørgsmålet, hvad mener du, eller hvem skulle det så være? Ja, hvad med deres ledere? Hvad med talenternes ledere, hvis de ikke er involveret i den talentudviklingsaktivitet, I faktisk har i dag? Hvordan må det så det går? Så kan I have nogle spændende udviklende aktiviteter med jeres talenter, og så sætte tilbage i det etablerede system i jeres virksomhed hos en leder, der enten er rigtig, rigtig god til at udvikle talenter og fastholde talentudviklingen, eller så måske ikke er så god til det, fordi deres opmærksomhed er et andet sted. Måske er deres opmærksomhed i forretningens KPI'er, måske er deres opmærksomhed i det, vi bliver målt på i jeres organisation, hvilket ofte ikke er udvikling af talenter. Så der ligger en målgruppe i talentudvikling, som hedder talentudviklingsledere. Og en god sætning, som I kan tage med, og som er rigtig, rigtig vigtig at huske i talentudvikling, det er, at det faktisk kræver talent at udvikle talent. Det kræver talent at udvikle talent. Jeres ledere, har de talent for at udvikle jeres talenter eller ej? Hvis svaret er ja, fedt, understøt det, gør dem endnu bedre. Hvis svaret er måske eller nej, så er der et sted, I skal sætte ind. Så skal I faktisk sætte ind med jeres lederudvikling i forhold til talentudvikling. I skal gøre jeres ledere dygtigere til at tage hånd om jeres talenter. For ellers så vil effekten i jeres talentudvikling ikke nå det niveau, hvor den faktisk kan, hvad der faktisk er potentiale for. Så tag fat i lederne, så skal I nok få fat i jeres talenter. Det er et lille greb, der faktisk virker rigtig, rigtig godt.